Yes, så er det godt. Alt er godt. Solen skinner, og alt er dejligt. Lige nu, der står jeg et lækkert sted, fordi der er sindssygt fed udsigt. Prøv lige at tjekke det her ud. Jeg skal nemlig mødes med min kammerat Rask. I har set ham før. Han er en nice fyr. Så jeg har sagt, at vi skal mødes lige her. Haha, så er det bare at vente. Ja, så venter jeg. Prøv at høre, jeg magter ikke alt det der venteri, så når han kommer, så gemmer jeg mig lige herover, og så forskrækker vi ham. Det bliver lækkert. Så forskrækker vi Rask lige her. Rask? Ja? Hvor bliver du af? Jeg er på vejen, du er langt væk. Kom nu bare herned, Rask. Jeg ved hvad, det kan sgu godt være, at vi gemmer os herinde. Her finder han mig aldrig, mand. Jeg håber ikke, der er pindsvin hernede. For kig, det er perfekt. Fuck, ej, au. Ah, for helvede. Der er han, den er der. Hallo? Folk tror, jeg er skideskør, mand. Hvor fanden er du henne? Find mig, Rask. Kuk-kuk. Kuk-kuk. Ej, hvor var det dumt. Det har været lang tid. Sidder her i 10 minutter, mand. Så fandt du mig, Rask. Jeg fandt dig. Var det derfor, det er morsat dig her? Ja. Jeg kunne gemme dig. Det var rigtig godt. Blev du bange? Jeg blev fucking bange. Men mig og Rask, vi skal simpelthen lave noget spændende i dag. Måske der skal vi ud og, hvad var det, paddlesurf? Paddlesurf. Vi skal lige have fat i Frank. Men jeg skal vi ud og bade. Hvad fanden sker der her, Rask? Nå, men det er fordi, vi skal flytte. I skal flytte, eller hvad? Det skal vi. Jo. Så kommer vi ikke til at se Rask i 100 år. Skal du med, Sebastian? Det er Raskes lillebror. Hvor gammel er du, Sebastian? 7. 7, mand. Synes jeg, skal lige skrive derude, hvis I synes, han er cute. Hvad? Vil du sige noget til dem? Æble smager godt. Ja, præcis. Ja. Cola. Det er Raskes crib, det her. Ja. Altså, skal du lige vise, hvad du har, Rask. Kom. Jeg har en cola. Cola. Der er seng. Ja. Der er fjernsynet. Der er skabet. Er det dit værelse, Rask? Det er mit. Det er lækkert. Åh, man kan lave sådan en timelapse her, det gør vi lige. Men det er ærgerligt, at vi flytter, Rask. Ah, men vi flytter sådan bedre. Nå, vi flytter til større. Ja. Det er fordi, efter Rask har været med i de her videoer, så har han tjent kassen, mand. Eller noget. Kæft, hvor er det et dejligt stort rum, mand. Yes! Nu vil mig og Rask lave en speciel dans. Hvordan du siger? Hvad laver du? Det er Gangnam Style. Nej. Vi dropper det, yes. Skal vi smutte nu? Vi skal simpelthen smutte nu, fordi at huset skal til salg, Rask. Ja, der kommer folk og ser på det. Der kommer folk og ser på det. Kommer til at savne huset, Sebastian? Ja. Så Rask og jeg, vi tager simpelthen ned på havnen, og så bader vi, og måske noget surfboard og sådan noget. Ja, så går herre stærkt. Så skal vi ned og bade, du. Er familien også klar? Du skal ikke ned og bade, Sebastian. Nej, jeg har det bedre. Måske skal jeg. Måske. Hej, mor. Er der nogen hjemme her? Hej, så. Skal du have en pade? Ja. Nu er vi kommet ned til surfklubben. Surfklubben. Ja, ja. Det er stedet. Mig og Rask, vi skal lige klæde op, og så skal vi bare ud og surfe og padle. Jeg har aldrig prøvet at surfe før, så det bliver grineren. Yes! Er vi klar, Rask? Så er vi klar til at surfe, og det er min første gang at surfe, så det bliver godt, man, Rask. Ej, altså her er dårlig. Ja, her er dårlig. Men Rask, han skal lære mig alt muligt, og vi har GoPro alt muligt lækkert. Yes! Så hygger vi sgu da bare, var Rask. Hvad? Nu går det derudad. Skal vi derudad nu? Ja, det synes jeg. Okay, Rask, du starter, eller hvad? Skal jeg starte? Ja. Nej. Jeg starter jeg herfra? Åh, Rask! For helvede, Rask, mand! Hov. Er det koldt? Nej, overhovedet ikke. Det er sgu svært at surfe. Hvad siger I, drenge? Jamen, skal du ikke også med her i vloggen? Hvem er det? Malik. Har du prøvet at surfe før, Malik? Ja. Er du god til det? Mm. Tror du, jeg er god til det? Måske. Det er jeg ikke, så det... Det er min tur nu! Skal jeg bare op, Rask? Ja, du skal. Så skal jeg lige. Ja, så skal du op og stå. Skal jeg op og stå? Ja, du skal. Fuck! Du skal op og stå! Ja, er du klar? Ja. Prøv lige at overveje, hvor langt ud er. Det var altså hårdt, det var. Det var fandme crazy. Jeg faldt derude, jeg vidste ikke, der var så dybt, men det var der. Så det er nice at surfe. Hej. Var det sjovt at se at surfe?
Vi fik prøvet det rask. Altså, Albert, hvorfor er det kun mig, der spærer det? Ej, nu er det rask, der hygger og bærer surfboardet. Jeg prøver bare at hygge. Hej. Hop vi med dig, rask. Ja, okay, Albert, du er nødt til at skubbe mig, så kan jeg komme i. Skal jeg? Døj! Det er så lang tid siden, det har været så godt vejr, men det er lækkert. Og vandet, det er, der er stadig minusgrader. Det er stadig minusgrader. Ej, det var sgu lækkert lige at få lavet. Hvad siger du, Rask? Ja, det var pisse lækkert, mand. Prøv at tænke på, hvor mange mennesker, der faktisk gerne vil være mig. Der gerne vil være dig? De syge mennesker, de tænker bare sådan, fuck, jeg vil gerne være ham derovre. Han er rask. Vi er lige sat os ind i toget, fordi vi skal ind og have noget lækker mad i Hornbæk. Ja, men Albert, nu skal vi af. Ja, kom. Ej, nu begynder det at regne. Øv, det er simpelthen begyndt at regne lidt. En lille smule. En lille smule. Men vi skal stadig have lækker mad og hygge os. Møgregn, det er så bare irriterende at vente, men sådan er det. Hej. Hej. Er det øv, det regner, eller hvad? Hvad gør vi, når det regner, piger? Så fryser vi. Øv. Åh, kom her, du skal også med. Ja. Ser vi godt ud, baby? Ja, det ser rigtig godt ud. Gør vi? Det er stoppet med at regne en smule, men nu går vi ind og får noget lækkert mad. Albert, det er overhovedet ikke stoppet med at regne. Okay, det regner stadig lidt. Sig noget til kameraet, Rask. Jeg aner ikke, hvad jeg skal. Så har vi fået lækkert mad. Så er det bare nu. Skal vi smage, Rask? Vi fik spist, og det var lækkert, var Rask? Ja. Eller var det sådan lidt? Ej, det var ikke lige helt god. Det var ikke så god. Men nu skal vi simpelthen hjem til Rask. Men først, vi har simpelthen fundet den ældste totem i hele Danmark. Tag lige et billede med mig, Rask. Yes! Rask og jeg, vi skulle simpelthen vente 20 minutter på toget, så vi har valgt at gå ind på en random fodboldbane og bare stå og spille fodbold. Hvem er det, du er? Det er William. Er det din fodboldbane, vi bare har nakket? Yeah. Du følger med på YouTube, William? Det gør jeg i hvert fald. Ah, hvad lækkert, mand. Hvad hedder du på Instagram? Jeg er ikke på Instagram. Okay, men tøser, I kan finde ham på boldbanen. Ja. Hvad er det, folk skal? Subscribe. Ja. Det er et fedt klip, det der, når man siger noget. Vi er kommet til stationen og så mødt to fans. I kan bare godt lide, ja. Det er nogle af mine største fans. I kan se, hvor meget de elsker mig. Kram lige igen. Nej, det er ikke. Så er der brorkærlighed. Men vi er simpelthen kommet hjem nu. Vi skal spise. Og der er du igen, Sebastian. Det her, det er lille Naja Mønster. Det er den nye Naja Mønster, er det rigtigt? Ja. Og vi skal spille fodbold senere, alt muligt, ikke? Ja. Ja. Nej. Det er rask. Det er rask. Hvordan kan det være, at du har det helt eget spækbræt? Hvad? Din mor viste mig lige. Har jeg spækbræt? Ja, hvor du står rask. Åh, du har blå øjne, Sebastian. Der er blå øjne. Er det dig, der har lavet mad, Rask? Ja. Nej, det er ikke ham. Det er min mor. Du ser faktisk alle vores videoer, gør du ikke, Sebastian? Jo. Det er den mest trofaste fan, vi har her. Jeg skal lige lave noget sødt derude til pigerne. Yay! De går helt amok, tror du ikke, Rask? De vil have dig alle sammen nu. Men hvordan kan de se den, når det er på privat? Vi har fået spist, og nu skal vi spille med lille Sebastian Boy. Kom her. Ja. Tag ham. Bo. Yes. Nu vil mig og Sebastian tage en duel. Er du klar, Sebastian? Kom. Ja. Yeah. Oh, pas nu på. Nemlig. Og Sebastian, du skal være kæreste med Naja Mønster. Er det rigtigt? Nej. Nej. Synes du ikke, hun er sød? Nej. Morten, skriv lige. Vi kan lige skrive sammen, hvis... Nej. Jo. De er sgu svære, sådan nogle små børn. De er sgu gode til det. Hvem ved, måske er den næste Brian Laudrup. Ej, Albert, lad ham lige være. Lad ham lige være. Albert. Du skal bare lære, hvem der bestemmer de små børn der, mand. Forbi dernede, mand. Naja Mønster. Hvad siger du til Naja Mønster, Sebastian? Jeg er en YouTuber. Ja, kan du lige hende? Bare sig ja. Bare sig ja, Sebastian. Ikke i kærlighed, men i videoer, jo, de er gode. Sebastian elsker hende. Nej! Rask, hvad gør vi nu? Ja. Du lader som om, du tager Sebastian. Ja.
og så... ind under bruseren, ikke? Under bruseren, men ja. Vi tænder den ikke. Vi tænder ikke bruseren. Og så tager du ham under. Ja. Okay, Sebastian, er du med på den? Så du står bare og spiller fodbold i baggrunden. Vi starter nu, Sebastian. Kom. Kom her. Hvad er det, mund, vi skal? Hvad tror du, vi skal, Sebastian? Jeg skal lukke øjnene. Jeg skal stå her. Skål. Ej, Sebastian, er du okay? Det var en prank. Du er blevet pranket, Sebastian. Oh, yes, no. Men husk, Morten, hvis du ser med, så det er Nejas, Nej Mønsters nye kæreste. Der, lige der. Nej, Mønster ikke tro på det. Jo. De skal være kærester. Var det sjovt, Sebastian? Ja. High five. Hvor langt er du tilbage? Der er ingen tid tilbage. Er Danmark ved at vinde? Ja. Nu vinder Danmark. Tror vi vinder, Sebastian? Ja. Det er Danmark, der simpelthen spiller om guld. Fik vi et til mål? Rask, kom, vi får guld! Det er håndboldhistorie! Yes! Så vinder Danmark guld! Jubel lige, Rask! Ja, jubel! Du er bare ligeglad, Rask! Er vi også ligeglade, Sebastian? Nej! Det skal fejres med egen Louise! Yes! Kom her! Oh, yeah! Nej, ja, Mønster! Nej! Hej, det er blevet mørkt, og ved du hvad, vi har haft en fantastisk dag. Jeg slutter simpelthen nu. Gør jeg så det, Sebastian? Ja, hej. Men du kommer igen, gør det ikke, Sebastian? Jo. Det kan være, at vi skal lave nogle videoer, Almoni. Så må folk like, hvis de vil have videoer med Sebastian. Vi har haft en forrygende lækker dag, mig og Rask, har vi ikke? Det har været pissehyggeligt. Vi har hygget. Husk at like, og I kan følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr. Hey. Like alt for meget. Vi skal også følge den raske dreng, skal vi ikke? Følg os rask, den raske dreng. Husk at abonnere, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Vi ses! Og husk lige at like for flere videoer med Raskes bror Sebastian. Hey!